34,5 millioner kroner. Det har Industriens Fond investeret i projektet AI Danmark, i håbet om at kunne udbrede kunstig intelligens til små og mellemstore virksomheder i Danmark. Vi skal nu til Taastrup og se nærmere på projektet. Hvad forbinder du med Lego-klodser, plastikbolde og en boksebold, man kan afreagere på? Nok ikke kunstig intelligens, men det er netop tilfældet her i Taastrup. Velkommen til Teknologisk Institut. Her afholder projektet AI Danmark nemlig nogle af deres udviklingsforløb. I det her projekt der hjælper vi danske virksomheder med at indarbejde kunstig intelligens i deres processer og deres produkter. Sådan lyder det fra Daniel Thuri Hedelund, som er en af lederne på det 3-årige projekt. Og han ser tydeligt fordelene ved det for virksomhederne. De kan få nogle produktivitetsgevinster ved at bruge kunstig intelligens. Men så kan der også være ting, kunstig intelligens kan gøre bedre, enten alene eller i samspil med mennesker. Så vi kan i sidste ende få nogle bedre produkter, også forbrugere. Forsker i kunstig intelligens, Daniel Hart, ser også fordele ved virksomheders brug af kunstig intelligens. Hvis man bruger AI, så er man meget mere effektiv, at man kan arbejde meget hurtigere. Projektet, som finansieres af Industriens Fond, afsluttes om cirka et halvt år. Men hvad har de opnået? Når året her, 2023, det slutter, så har vi gennemført 120 virksomhedsforløb. Kunstig intelligens bliver ifølge Daniel Hart svær at komme udenom på arbejdsmarkedet. Jeg tror, som situationen er nu, er det næsten uundgåeligt i mange firmaer med mange slags jobs, fordi det er så stærk en teknologi. Det 3-årige projekt AI Danmark løber mod slutningen, men de ser allerede fremad. Vi er virkelig tilfredse, og vi er også i dialog med Industriens Fond i forhold til, om vi kan forlænge projektperioden, fordi det er gået så godt, som det er. Den teknologiske udvikling på det danske arbejdsmarked betyder også, at Syddansk Universitet til september starter ny uddannelse i kunstig intelligens.